Listen, januar udsalg. Hvis den er fyldt med sorte streger, når vi kommer hjem fra Barcelona, så giver jeg en is. Sådan en her. Der er stadigvæk sådan en her, sammen med noget smart. Akustikregulering. Pis billig. Skide godt. Lækre mikrofoner. Trådløse systemer. 4088'er. De er billige. DPA 4090. Radial ABO. XLR ind. 2 ud. Snak til den ene. Snak til den anden. Med foden. Dante. Waves. DSP. Plugins. Arbejder du med presse, så kan den alt muligt, den her. Og du kan sikkert også bruge den til noget i studiet eller noget i front of house. Adam. SV2. Studiereferencemonitor. Meget billig. Det er det der. Det er koaxialkabler. Der er alle mulige kabler. Der er instrumentkabler. Man kan for eksempel lige tabe signal fra naboens parabol, hvis det var noget. Instrumentkabel 100 meter. Instrumentkabel 20 meter. Patcher mikrofonkabel 50 plus 38 meter. Mikrofonkabel 100 meter. Patcher mikrofonkabel 100 meter. Rettelse. Det er Adam Studio Monitors S2V. Og husk nu, jeg giver en is, hvis den er helt sort, når vi kommer hjem fra Barcelona.